Held og lykke, Bengt. Søren, kom du bare indenfor. Hvordan går det så, Søren? Jeg skal have nogle penge. Okay. Det jeg nu gør, Søren, det er, at jeg lige skriver ned i din mappe, at du har brug for nogle penge. Jeg har også brug for at komme lidt væk. Mm-hmm. For eksempel Gran Canaria. Ja, okay. Og det jeg gør nu, det er, at jeg lige skriver ned i din mappe, at du har brug for at komme lidt væk. Og så har jeg brug for ikke at gå så meget. Det vil sige have en bil, for eksempel. Ja, men jeg har også set i din straffeattest, at du altid har været meget glad for biler. Andre folks biler især. Nu skal du se, Søren. De behov, du har, dem kan vi jo lige så godt til at få ordnet med det samme, ikke? Det her, det er Danmarks førende værksted. Så kan du komme lidt væk, tjene nogle penge, få lov til at arbejde med en masse andre folks biler. Toyota, værkstedslærling i Jylland. Ingen Jylland. Ingen bistand. Kan du have en rigtig god tur?